Kom her. Andengradspolynomier. Jeg starter med at vise forskriften for andengradspolynomier. Og den hedder x, parentes, x, lige med a, x, opløftet i 2, plus b, x og plus c. Og A's betydning i en parabel, det er hvorvidt om parablen, altså hvis A er større end 0, er parablen glad. Og hvis A er mindre end 0, altså hvis det er et negativt tal, er parablen sur. Og B's betydning i en parabel er, om hvilken side i koordinatsystemet det skal ligge. Altså det vil sige, hvis vi har et koordinatsystem her, om det skal ligge i den her side, eller om det skal ligge i den her side. Altså hvis om toppunktet skal ligge her eller her. For eksempel hvis den hedder A er større end 0, og B er større end 0, så kommer den til at ligge herover til venstre. Men hvis fortegnen ikke er ens, altså hvis du B var et negativt tal, hvis der stod B var mindre end 0, så kom den til at ligge i højre. Det er B's betydning. Og C's betydning, det er bare, hvor den skal i y-aksen i koordinatsystemet. For eksempel, hvis nu der er en parabel, der skal sådan her ud, så er det her C's betydning. Jeg kan lige komme med et eksempel, for eksempel. Parentes x lige med a eller lige x opløftet 2 plus minus 2x plus 6. Så her der finder vi ud af, at den er positiv, så det vil sige, at parablen den er glad. Men B er derimod minus, det vil sige, at fortegnen er ikke ens, så derfor ligger parablen over i højre side af y-aksen i koordinatsystemet. Og den skærer i y-aksen, der skærer den ved 6. Og så skal vi, for at komme videre herfra, der skal vi regne diskriminanten ud. Og det gør man ved, altså det starter med masse D, er lige med B, opløftet 2, minus 4 gange A gange C. Og der sætter du bare de forskellige ind, altså hvis nu vi for eksempel tager 9 igen, så 9 det skal stå på A's plads, og B det var minus 2, så der skal stå minus 2 her, og C der skal der stå 6. Og så har du fundet diskriminansen. Og når du har fundet diskriminansen, kan du finde toppunktet. Og toppunktet det hedder T lige med og parentes komma Q er lige med parentes E B minus B divideret med 2 A komma minus B parentes, nej ikke parentes, divideret med 4 A. Filmer den stadigvæk. Og de her to, det er nulpunkterne. Og du sætter bare det normalt ind. For eksempel hvis vi tager 9 igen. Husk på den her.
minus 2 x plus hvorfor må det sige 6? Så har, om vi har fundet diskriminanten før i gang, så her sætter du bare den ind, for eksempel hernede der sætter du A ind, og du sætter minus 2 ind på B, og på D der har du diskriminanten så beregnet ud i forrige formel, og her der sætter du bare A ind igen, som er 9. Sådan regner du toppunktet ud. Og så har vi selvfølgelig lavet noget gør 13. Og den er lige vist, fordi den gider jeg ikke til at tegne. Det tager for lang tid. Så den er her. Og 0-punkterne, det er der, hvor den rammer her. Så det vil sige, at den er positiv, for der er 2 0-punkter. Det vil sige, at A er større. Og den ligger over i højre side, det vil sige, at de har ikke samme fortegn. Og her kan du til, og toppunktet, det er det, der ligger heroppe. Ja, det er bare slet.